Dronningen har nu holdt nytårstale for os danskere mere end 30 gange, og igen i år synes jeg, det var småt med fornyelserne. Hun kører på de gamle, evigt grønne og uskadelige temaer, såsom at vi skal komme hinanden ved, at vi skal tage godt imod de fremmede, og at de fremmede skal gøre en indsats for at integrere sig i det danske samfund. Det er altså meget smukt, meget fint og meget rigtigt. Men hvad med, at dronningen gjorde sin nytårstale til en slags programerklæring for monarkiet, i stedet for at konstatere fakta? Vi ved jo alle sammen godt, at kronprinsparret fik en yndig datter i 2007. Hvad med i stedet for at love os, at kronprinsen i 2008 vil bestræbe sig på at få en arbejdsuge, der nærmer sig de 37 timer? I stedet for at konstatere, at prins Joachim blev forlovet, det ved vi jo også alle sammen godt, at han blev i 2007. Hvad så med at love os danskere, at kongehuset vil genforhandle prinsesse Alexandras apanage, således at det ikke længere er den danske skatteyder, der skal betale for hendes livsførelse i villaen på Østerbro? Hvad med, at dronningen lovede os, at hun fremover vil betale noget indkomstskat, og at alle de mange gaver, som kongefamilien modtager fra deres rige venner, vil blive opgivet til skattevæsenet, og at man vil betale skat af dem? Jeg synes, det er en fin idé, at dronningen nævner miljøet. Hurra for det. Men hvad så med nogle initiativer? Hvad med, at dronningen gik i spidsen og sagde, jeg vil indføre genbrug på alle mine slotte. Jeg vil opføre solpaneler på alle mine slotte. Hoffets bilpark vil fremover komme til at bestå af hybridbiler. Bare fordi man skal være upolitisk, behøver man ikke være uengageret. Og det synes jeg, majestæten har glemt, også i den her nytårstale. Godt nytår.